Vurdere den oprindeligt og officielle definition af sympati. Mange af vores teenager, de kommer ud af soveværelset om morgenen. De kan ikke engang få bukserne hele vejen her. Equilink er hestesportens samlede branchenetværk, hvor vi har mulighed for at spare med hinanden med andre aktører, som kender branchen. Equilink er for alle, der driver en form for virksomhed. Vi mødes 4 gange om året. Det er en kobling af faglige arrangementer og lidt mere sociale arrangementer, hvor man prøver nogle forskellige ting af og også har det super sjovt med hinanden imens. Det jeg får ud af at være med i Equilink-netværket, det er, at jeg får mødt en masse mennesker, og får skabt et større netværk, og så får jeg en masse sjove og anderledes oplevelser, ting jeg måske ikke ellers ville have været med til. Det jeg får ud af at være med i Equilink, det er, at jeg møder jo andre hestefolk end mig selv, og jeg kommer ud til en lidt anden målgruppe, end den jeg ellers ville ramme ved at markedsføre mig selv alene. I dag har jeg jo hørt Chris McDonald, som jeg synes var super spændende at høre. Jeg vil gerne anbefale det til alle, der har med hestesport at gøre. Vi deler jo de samme problemer og samme passion alle sammen. Jeg bruger netværket til at lave forretninger og få lavet samarbejder på tværs. Det ville være spændende, hvis der kom nogle nye mennesker med, som også havde en masse energi og havde deres eget fokusområde, som kunne inspirere os andre. Vi har det jo ikke sjovt. Jeg møder en masse hesterelaterede mennesker, også andre inden for nogle brancher, som vi alle sammen kan bruge noget af i hverdagen. Jeg vil ikke være bange for at ringe til for eksempel Jakob eller en anden og få nogle gode råd, hvis det var noget, som de kunne hjælpe mig med. Om jeg vil anbefale Equilink-netværket til andre, det vil jeg i hvert fald